Hej og velkommen alle sammen. I dag vil jeg lave min makeup samling, fordi den er blevet virkelig efterspurgt. I hvert fald af nogen, tror jeg nok. Jeg vil ikke nævne navne helst, men ja. Så jeg tænkte, så gør jeg det da altså. Nu når den er så meget efterspurgt, så kan jeg lige så godt. Og så lad os nu bare komme i gang. Og jeg har lavet en nylak-samling, eller enten så kommer den efter den her, eller så kommer den før, det ved jeg ikke. Men ja, i hvert fald så vil jeg bare lige vende kameraet om, så I bedre kan se det. Det første jeg har herover, det er, først så har jeg sådan en DIY-creme. Så har jeg mine to Eos'er, Lemon Drop og Sweet Mint. Så herover. Jeg ved godt, det ikke er så meget makeup, men så jeg får sådan en klam creme makeup fjernes fra min mor, som den er god, men den er lidt klammer herpå. Så har jeg fået sådan en solbruner, som jeg skal bruge om sommeren. Det er foråret nu, så det er snart sommer, så jeg skal snart have den på. Så har jeg nede i den ene æske her nogle hverdagsøring og en hverdagsparfume, som jeg ikke har brugt så meget. Så har jeg sådan en body wash med strawberry and vanilla, og den ser sådan lyserød ud, som I nok godt kan se. Ja, og så har jeg sådan her, som bare sådan skal ligge sådan her, så jeg bare kan tage det. Sådan en skål-agtig, som jeg selv har lavet, med alle mine sådan børster og sådan noget her. Så heroppe, der har jeg sådan sort æske-agtig, og så har jeg sådan også sådan nogle kamme. Ikke så meget makeup. Så har jeg sådan et spejl. En piece of mig. Men ja. Så har jeg sådan en punkt her. Og så er et eller andet noget her, som jeg ikke rigtig bruger. Så har jeg her i sådan. Hvis jeg lige kan. Og den fik jeg i julegave, den her sorte en. Der er bare sådan to øjenbrynsnude. En duft og sådan en pensel til lipglosses. Og så er jeg bare sådan nogle børster, jeg ikke rigtig bruger, enten fordi de er ødelagt, eller fordi jeg ikke bruger sådan nogle slags børster. Ja, så har jeg nogle flere DIY ting her. Så er sådan en opbrugt puder, nogle masker, to lipglosses, eller hvad man skal sige, læbemadder. Så er sådan en, som jeg kalder den, en slags læbelim, sådan en, som får det til at holde meget bedre. Så har jeg sådan en lomme med nogle stikker i, som jeg bare sådan bruger til, hvis jeg skal lægge makeup på. Så har jeg sådan en lang skuffe her med sådan en spænder, noget til øreringe, som jeg ikke rigtig bruger, og så nøglen, og sådan en blomst. Så herover der har jeg bare sådan nogle opbrugte DIYs her. Så i den her skuffe, der har jeg mine paletter. Jeg har en fra Rimmel London. Og så den der lipgloss palette, som jeg brugte den der pensel her i til. Og så har jeg sådan to brændskyggepaletter, en med sådan nogle sort, brun, grå farver, og så sådan en farverig. Så har jeg en til brændskyggefarverig palette, som er virkelig klam, men som jeg bruger til, hvis jeg skal lave sådan nogle lidt spooky øjne, som er sådan, hvor den står her. Eyeshadow. Ja. Det var i den første skuffe. Så i den næste skuffe her, der har jeg godt nok lige nogle slags ting. Jeg har en concealer, jeg har to øjenskygger, som bare til hverdag. Så jeg har to lipglosses, en blue mascara, lipgloss, sådan nogle white ting. Ja, undskyld, hvis jeg prøver, men det er fordi, jeg ved, at jeg skal på toilet lige nu, men ja, det må jeg vel. Så har jeg en cremes, så har jeg sådan en DIY. Jeg tror lige, at jeg kommer tilbage, når det er, at jeg lige har været på toilet. Så er jeg tilbage, og jeg har lige været på toilet. Ja. Så det er godt, der slet ikke er særlig meget lys, men så hernede, der har jeg herinde, der har jeg min
Granatæble bodycreme og min body butter jordbær, så har jeg sådan de der ønskelige, nej, blush, puder og så to klamme lipglosser, som jeg ikke bruger. Og så har jeg min Justin Bieber parfume, som er Someday. Så har jeg min hårspray. Så har jeg min Aldi 1 ansigtsrens, min nylak fjerner, min deo og så bare min nylaks. Og ja, det var egentlig bare min makeup samling. Jeg ved godt, jeg ikke har så meget, men jeg håber, I kunne lide videoen. Og ja, den er så efterspurgt. Men jeg er faktisk ikke helt færdig endnu. Mangler lige her i siderne, der kan den også åbnes, og så kan der være ting herinde. Og samme over i den anden side, men jeg har ikke tænkt mig at åbne den anden side, fordi det gider ikke til. Men ja, i hvert fald så kan det gøres. Så ja, vi ses. Hej! Jeg vil lige hurtigt sige, at det er ikke for at prale, altså det makeup jeg har vel her. Men jeg har tænkt mig sådan at lave en min aftens makeup, sådan noget dagcreme og sådan noget. Men ja. Og jeg vil også lige hurtigt vise jer, hvordan jeg kan tage makeup af. Det gør jeg ved, at jeg tager min Aldi 1 ansigtsrens lige og gør sådan her. Så tager jeg bare lige noget af visketøjet, som er min makeup klude-agtig, kan man godt sige. Og så tager jeg bare lige der, hvor jeg har taget det, lige og tager rundt med ved makeupen og sådan noget. Efter hvad for noget makeup jeg har på og sådan noget. Og så tager jeg også den her creme makeup fjerner. Jeg ved godt, den er ikke så lækker at have på, men den fjerner lidt meget, synes jeg. Den tager jeg i hvert fald. Og den lugter lort, så derfor tager jeg den her bagefter på. Eller bare et eller andet dagcreme, som lugter lidt smule bedre. Og så gør jeg bare lige sådan der, så der kommer lidt på. Det er lidt ud, men det skal jeg jo gøres. Og så gør jeg bare sådan her, så det lige bliver kørt lidt rundt. Og så bruger jeg den ellers bare på øjenvipperne, fordi der er det, der skal tage længst tid at tage af, sådan noget, som er mascara. Som ikke er så sindssygt let at tage af. Og derfor tager jeg lige mit mini-smile lige og kigger. Men den tager godt nok meget mere end den der Aldi 1 ansigtsrens. I hvert fald med mascaraen. Men hvis I har den her, så vil jeg klart anbefale den til mascara. Jeg har kun én mascara, det er en volume mascara. Og den tager det bare virkelig godt af, og den efterlader ikke noget som helst mascara, hvis man bare tager det ordentligt og tør komme ret tæt på øjet, ligesom sådan her. Så den bare kommer helt ind. Det er super, super, super godt. Så ja, den vil jeg klart anbefale. Nu må jeg lugte mit ansigt, men ja, den anden video, jeg vil lave nu, den kommer til at handle om min dagcreme eller sådan. Ja, det der kommer til at dufte lidt bedre. Så ja, vi ses i min næste video. Hej!